Nå, er I klar til det? Ja. Til at møde jeres superfan nummer 1. Hun er så fanatisk, at hun engang prøvede at blive deres korpige, men hun forblev aftenens superfan. Bed velkommen til Anni Mortensen. Kom her over med. Hils på hinanden. Hej. Hej. Velkommen. Velkommen til. Tak skal du have. Nå, du er superfan af dem. Ja, ja. Det var da heldigt lige i dag. Det var da heldigt, at vi lige skal lave det her i dag, jo. Det er godt, vi er glade for at have dig her. Jeg er glad for at være. Er du glad for, at de er der der også? Ja, det kan du tro, ja. Hvor langt har du været fan af dem? Det har jeg været siden 91. Uha. Hvornår startede I? 88. Ah, synes du, der var der på år, jo, men okay, det er fint nok. Men det er rigtigt nok. Godt. Se, det her, det er jo sådan en ret enkel konkurrence. Kender du reglerne? Ja. Det er sådan, at hvis der er nogen, der ikke ved det, så er det sådan, jeg stiller så mange spørgsmål, jeg kan nå på 2 minutter. Om Michael Ernst Rock, den der ved mest, jamen det er den største fan. Og det kan være, det er dem selv, eller at det er hende, der er fanen. Det ved vi så ikke helt endnu. Jeg har spørgsmålet her. Ja. Og I har også nogle ting. I har nemlig præmierne til hinanden, fordi man skal give præmier til hinanden, hvis den anden vinder. Ja. Og hvad har du taget med? Jeg har sådan en trøje her med. En trøje? Ja. Nej! Det var en god idé. Han er da fed. Ja, sådan en har I nok ikke. Jamen, nej. Det har du. Hvad har I taget med? Ja, altså, vi har jo... En lokal ting. Vi har været nede i Østen, og så har vi plyndret guld og røgelser og myreskæde. Der har vi blandt andet fundet sådan en maske her, som vi gerne forærer dig. Hvis du lige kan holde masken, Kasper. Ja, måske. Og hvad har I mere? Så har vi en gave mere. Så har vi jo lige et væg-til-væg gulvtæppe. Sådan man finder overalt sådan ude i Asien, hvor vi gør os, ikke? Oi, oi, oi. Meget flot. Så er vi klar til at spille. Ja. Der er en stor væg-til-væg-tæppe. Der er en t-shirt, og der er en maske på spil. Hænderne på knapperne. I to spiller sammen. Den her, du spiller på den derovre. Er I klar? Og lad det. Er I klar? Ja, ja, ja. Jamen, så lader vi de 2 minutter starte her. I 1989 fik Michael og Ernst Rock deres første fanbrev fra gymnasium. Hvad lå der inde i brevet? Ja? Det gjorde båndet, der var revet i stykker. Det gjorde nemlig et knækket demobånd. Ja. We loved you before we heard you. Fuldstændig rigtigt. Nej. Spørgsmål nummer 2. Hvor mødtes Kåre og Yasha første gang? Mercedesborg Gymnasium. Mercedesborg Gymnasium er der ikke lige svar. To fra Michael og Ernst Rock spiller også sammen i et andet band opkald efter et nummer af musikeren Tømmer Claus. Hvilket? Forvalterdrenge. Hvad kalder du dem? Forvalterdrenge. Og det er det rigtige svar. Hvad er Kåre Vanschers øgenavn? Gullit. Ja, det er faktisk rigtigt. Gullit, Gullit, mand. Rigtigt? Vi kører det. Før Michael og Ernst Rock spillede Yasha med i et andet band. Hvad hed det? Van the Man Band. Det er nemlig Van the Man Band. Det er før din tid. Nytårsaften i 1991 kastede Michael Ernst Rock sig ud i et vanvittigt projekt. Hvad gjorde de? Ja. De spillede 6 steder på samme aften. Ja. Det er nemlig rigtigt. 6 steder på samme aften. Der er gået over et minut. Vi fortsætter, at Yasha Richter har skrevet en sang til den danske gruppe Brødrene Olsen. Hvad hedder sangen? Ja. Julen er på vej. Det hedder Julen er på vej. Alle 4 i Michael Ernst Rock lever i parforhold, men kun en af dem er lovlig gift. Hvem? Ja? Nej, det ved jeg ikke. Ved du det ikke? Ved, er nogen af jer, der ved det? Ja. Hvem er det? Skynd jer tryk! Det er Yasha. Det er nemlig rigtigt, det er Yasha. Okay, og vi ser her spørgsmålet. Kåre voksede op i et kommunistisk stort kollektiv med 40 voksne og et hav af unger. Hvor ligger det? Torstrup. Det ligger i Torstrup, Abel! Okay, stop uret! Stop uret! Vi har tid nu. Hvor mange var det? Det var 40 mennesker og kollektiv og sådan noget? Ja, det var noget rigtig snavs. Det var rigtig snavs? Ja, det var rigtig snavs. Vi kan ikke snakke om det her, eller hvad? Jo. Jamen, så fortsætter vi. Jamen, vi får det. Jeg vil ikke høre om det. Jeg kan ikke tåle at høre om det. Yasha spiller nu keyboards, men hvad havde han engang spillet på? Ja. Cello. Cello? Stop uret. Stop uret. 1 sekund tilbage. Det der cello der. Hvordan kan du stadig finde det? Jeg har faktisk glemt det meste af det, men... Men lad os lige se, hvor meget du egentlig kan. Prøv at komme bare her og tage stolen med ud en gang. Skal jeg tage stolen med ud? Ja. Fordi vi har lige en cello. Nej! Ej, helt løj. Ja, det kører godt. Ja, værsgo.
Jamen, så skal vi have en lille... bare lige prøve den, for den har været i stykker, og vi skal bare se, om den duer stadigvæk i stykker. Det, det må vi se, om du kan finde ud af at prøve. Det er virkelig mange år siden, det må jeg sige, men jeg kan da godt lige prøve. Ja, tak. Flot. Det synes jeg. Det var meget imponerende. Vi kan nå et sidste spørgsmål. Et sidste spørgsmål. Starturet. Hvad er bassistens Søren Stønningstrik om morgenen? Te. Nej, det er forkert. Det er en øl og en fattebranca. Lad os prøve at se en gang. Det er 30-20, du har sgu vundet. Og trådtæppet også lidt. Jeg ved ikke, hvordan du får det med hjem. Nu kan I lige smutte over i Starland og hygge jer derovre. Du må tage masken med derovre. Værsgo og følges med netover i Starland. Hvad er det? Du kom lige herovre. Hvad er det for et tidspunkt? Der er nogen, der først har tændt nu. Det var virkelig dårligt. Vi har kørt i 20 minutter, du er faktisk tændt nu. Det er sgu for dårligt. Det er altså lidt irriteret over, at I skal sgu da tænde, når det starter klokken 8. Nu bliver jeg nødt til at forklare alt, hvad der er sket. Der har været to mønner i en lang snor ind i mit øre.